the way when my whole world was gray. You gave me everything and a little bit more. Jeg synes, det er godt, at man kan bidrage til, at andre kan leve et langt liv, hvis man selv ikke har mulighed for det længere. Og hvis man er hjernedød, så er man jo i princippet død, så hvorfor skulle andre ikke have glæde af ens organer? Det er det nu. Jeg skal ikke give mine organer væk, men jeg skal begraves med alt, hvad jeg har. Det skal høre til jorden. Jeg synes, det skal være frivilligt, og jeg er selv for det, hvis det bliver nødvendigt. Men jeg synes, det skal være en frivillig sag under alle omstændigheder. Det er ikke noget, der skal laves lov om. Jeg er for organdonation, fordi det kan hjælpe andre folk, og fordi at det kan være med til, som sagt, at hjælpe andre folk, og det ikke som sådan er noget, der betyder rigtig noget for en, fordi man egentlig selv jo er død. Hvis det kan hjælpe andre, så er det værd. Altså, jeg er selv registreret som organdonor. Og ja, det er jo det der med, at du kan hjælpe et andet menneske, og redde et andet menneske, hvis du selv er det hovedsageligt. Jeg går ind for organdonation, og det er helt personlige grunde, fordi hvis jeg selv var i den situation, hvor jeg havde brug for organer, så vil jeg sige ja tak. Så når man selv kan sige ja tak, så synes jeg også, at man skal være parat til at give, hvis der er andre, der har brug for det. Jeg vil gerne give mine organer. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers skulle bruge dem til. Jeg vil jo bare være en slatten grøntsag. Nu? Ja, jeg vil gerne give mine organer til organdonation. Fordi det er lidt spild af dem råden. Ud. Jeg synes ikke, folk skal skære i mig. Igen, og jeg er ikke gerne død. Ja, det vil jeg godt gøre. Fordi jeg er et godt menneske. Og jeg vil gerne være trofast og give mine organer ud. You took